Velkommen til Training for All. I dag så skal vi lave en sandsæk. Det som er kendt som power bags eller Bulgarian bags, afhængig af hvem man lige kigger på. Men det her det er en nem og billig måde. Det eneste du behøver, det er et par gamle arbejdsbukser eller nogle cowboybukser, nogle strips og så en plastikpose. Men det første vi gør, det er at vi klipper benet af her. Grunden til at vi vælger det her, det er fordi stoffet er stærkere end på almindelig hen. Det næste vi så skal have fat i, det er vores sandsæk her. Det jeg gør, det er at jeg slår en lille knude på den. Grunden til at vi gør det, det er for at når vi så laver et håndtag her, jamen så har vi lukket, og så glider posen ikke så nemt rundt. Så det første vi gør, det er at vi slår den her knude på den. Ganske almindelig affaldssæk, som kan købes overalt. Putter vi den ned i buksebenet her. Så har vi vores ting. Det som vi gerne vil have nu her, det er at man har en lille smule håndtag her i. Så sæt stripsene på i forhold til hvor meget håndtag man synes man har behov for. Så mærker man hvor er min knude hen. Så sørger man for at knuden er på den modsatte side af vores strips her. Man kan jo lave powerbagsen eller sandbags eller hvad man nu vælger at kalde den. Afhængig af hvor stærk man er og hvor meget man skal belastes. Så kan man jo putte en større ben på, eller et større ben. Så lige for sikkerheds skyld og sådan, så putter jeg dobbelt strips på. Så er vi sikre på, at det bliver. Så har vi en lille smule håndtag at holde i, og vi har en udmærket powerbag her. Klipper de her stubber af, så de ikke kommer til at genere, når vi skal til at træne en gang her. Godt. Det næste der sker, det er, at vi skal have fyldt sand i. Så hvis man er heldig at holde ferie ved stranden, så kan man jo låne lidt sand ned fra stranden af, eller så kan man finde børnenes sandkasse. Når man så har fundet sandkassen, så kan man jo få hjælp til at fylde den her. Her har vi fået Sara til at fylde lidt sand i. Der er bare noget mere her. Kun sand, tak. Bare fyldt godt i. Så kan man jo selv bestemme, hvor tungt det skal være. Så jo mere sand, jo tungere bliver den. Det giver sig selv. Bare fyldt godt i. Godt. Tak for hjælpen. Så, ligesom vi startede før, slutter vi af med at lave en knude her. Og igen, grunden til at vi lavede knuden, det var for at holde lidt mere styr på indholdet. Plus, at selvom det er cowboybukser eller det er arbejdsbukser, man bruger, så er de jo lidt følsomme for, hvis det bliver vådt. Igen, sørg for, at man har knuden på den rigtige side. Sætter man et par strips på her. Og det er strips. Godt. Så har vi lavet vores powerbag, og vi er klar til at komme i gang med at træne.